Hospitalstagfat. 1 eller 2 elever udpeges til at være fangere. Virusser, som smitter med sygdom. Bliver man fanget, rørt af viruset, lægger den syge sig ned på ryggen. Andre elever kan vælge at tage helle ved at holde fast i en arm eller et ben på den syge. Når alle arme og ben er besat, løftes den syge på hospitalet til behandling. Det kan være rulning og massage. Derefter er eleven frisk igen. I aktiviteten lærer eleverne at passe på sig selv og samarbejde.